Commando, Fateno, Super Bowl. Add a little something to this life, but it's a famous life. Vi siger, hvad så skal vi ikke ryge en ven? Vi siger jo, så lad os dog rulle den. Jeg skal bare ned til Christmas smag, så har jeg alt det andet halløj. Og alt det der gøj. Vi skal nok bare Christmas smag. Jeg skal nok Christmas smag, hvis du mixer. Men den her, den er sikker, kan jeg få en ny. Måske har jeg en, jeg ved ikke, at jeg ikke har en pen. Nej, heller ikke mere. Nej, jeg er bare spillet. Jeg prøver at spille